I august 2017 vendte vi snuden mod Spanien. Vi startede med en sightseeing-tur i hovedstaden Madrid. Vi havde en dygtig privat guide med og fik set alle attraktionerne i byen. Den spanske specialitet paella kan de nu godt holde for mig. Jeg foretrækker kylling og fisk hver for sig. Men derimod sortfodsskinken, den tørrede specialitet, som man laver i Spanien, det smager helt fantastisk. Ude på gaden snødte ind i en særpræget pro-jagtdemonstration, som var forårsaget af selvmordet fra den kvindelige jæger Mal Capitan, efter hun blev mobbet på nettet. Det har fået sindene alvorligt til kog hos de spanske jægere. Nos damos las gracias porque nos habéis apoyado para estar hoy aquí y estáis con nosotros. Gracias. Denne her rejse var faktisk en julegave til afdøde Bennys søn Nikolaj og hans mor, og derfor endte vi på Madrid Stadion, hvor jeg normalt ikke ville være at finde. Real Madrid Stadion? Hvad siger du så? Det var lidt spændende, hva'? Ja. Real Madrid sælger billige kinesiske t-shirts til 137 euro stykke, men for Nikolaj var det ligesom at komme i himlen. Nu når du ser kampene på fjerneren, så har du lige været her. Ja. Hovedformålet med julegaven til Nikolaj var dog en jagttur på Mallorca, hvor han skulle jage den baleariske ged, som lever i bjergkæden på den nordlige del af Mallorca. Vi havde valgt en uheldig startdato til vores jagt på Mallorca, for den 28. i 8. der fejrer man det store oprør mellem muslimerne og de kristne i 1229, hvor muslimerne blev drevet væk fra øen. Og nu kan I selv se på billederne. Det er en festival, der involverer mange liter øl, og det er ikke så svært at se, hvem de kristne er og hvem muslimerne er. Noget fredeligere var det ude i bjergene, hvor vi skulle på jagt efter de baleariske geder. Vi var på vej ud med vores lokalguide og kører langs med havet på en meget smuk rute. Der er en stor bestand af geder i bjergene på Mallorca. Ikke blot er de ægte baleariske geder, men også nogle hybrider, nogle krydsninger, som har blandet sig med tamgederne, og som man forsøger at skyde væk, så man har den ægte vare hele tiden. Men nogle
kæmpe udfordring, kan man ikke kalde jagten. De er en lille smule fortrolige, fordi der er så mange mennesker på øen, som bevæger sig i området. Er du klar, Nicolaj? Ja. Det er bare fint. Meget. Det er flot heroppe, hva'? Meget. Det må man sige. Og det er Cisco, det er vores lokale guide. Det er dejligt, det lufter lidt. Nikolaj startede sin jagtlige karriere sammen med far Benny og nedlagde vortesvinen, da han var 4 år. Og nu har han på nuværende tidspunkt nedlagt 8 forskellige arter i Afrika. Men det her, det var den første oversøiske jagt. Og det er en god ting at starte med netop den her vildart. Vi har fået øje på 2 dyr over på den modsatte skrænt, hvor den ene er en stor vædder. Det er alt for langt, men vi har heldet med os, for senere dukker den ene af dem op lige ved siden af os. Og så får Nikolaj lejlighed til at afgive et godt skud til den. Kan du se den? Den der til venstre, den ser meget mørk ud og stor. Vi var blevet lovet, at de ville komme med en kaliber 223, men så kom de i stedet for med en lidt for stor muskedonnert. Number one. Very nice. Good, Nikolaj. Good, good, good. Very nice. Yeah. It's down, completely down. Congrats. Yeah. Fantastic. Yeah, thank you. Good. Oh, good, good. Oh, God. It dropped. Bam. Vi var naturligvis alle sammen glade på Nikolajs vegne. Det var en god start til hans oversøiske jagtkarriere. Hvad så? Kig herop, unge mand. Hvad så? Det var bare pletskud, Nikolaj. Nej, ja.
vi er blevet enige om at skinne den her, så den er vist ikke. Vi er lidt langt fra bilen. Jeg får det der horn lige hovedet. Very good shot. I hope. Yeah. I think you are. Yeah. We can drink this water? Yes, yeah, sure. Can we? As well. Oh. What do you say? What is that meat? Chicken. Pork. Pork. Oh. Yeah. Oh, good. We Danes, we love our pork. Very nice. Beautiful. En jagtrejse for os ville jo ikke være komplet uden en aften med levende underholdning. Og her er vi havnet på en restaurant, hvor det viser sig, at alle tjenerne er ganske gedigne operasangere og bryder ud i sang efter, at de har serveret retterne.